I Economic er der blevet indført 3 forbedringer af programmets faktureringsproces, der gør det mere overskueligt for dig at fakturere. Fakturalinjerne opdateres bag ved dialogboksen, så man kan følge med i takt med, at linjerne bliver oprettet. Du har på denne måde hele tiden et overblik over fakturens indhold. Det er også igen muligt at konvertere din tilbud direkte til en faktura, som gør det hurtigere for dig, da du ikke behøver at konvertere til en ordre først. Bruger du tillægsmodulet Dimension, kan du nu også se, hvilken afdeling den enkelte fakturalinje hører til. Der er kommet en ekstra kolonne på fakturalinjen til afdelingen, så du får et bedre overblik.